Nogle mor tager sekunder. Andre tager minutter. Nogle mor tager timer. Men dette mor tager år. Ow. Ja, hej. Jeg er blevet jagtet af en mand, og det lyder meget mærkeligt, men han jagter mig med en ske. Jeg har brug for hjælp. Du almægtige Jesus, forsvind dog med denne ske. Forsvind fra mit hus. Kære krabbedame, jeg er kommet for at søge til dette tegn. Kan du hjælpe mig? Hvad betyder det? Dette, mine unge ridder, det er det berømte spoonkillertegn. Du vil dø om ikke så længe. Nej! I'm sexy and I know it.